Velkommen til IOC Talent 2010 live fra etape 2. Dagens værter er Tit og Pille. Jeg hedder Tit, og jeg hedder Pille. Og i vores fritid der rider vi og sammen med venner og fester. Og vi forventer, at det bliver et mega godt show, og det bedste, der nogensinde har været. Og at det er nogle gode kunstnere, der kommer. Og nu vil jeg gerne præsentere dagens dommere. LOC, a.k.a. Anne Poulsen, og Christiane, a.k.a. Rikke Knudsen. Ja, jeg hedder så LOC, og jeg er musiker. Jeg hedder Christiane, og jeg er skuespiller. Og vi er gift. Vi har valgt at sige ja til at være dommer i det her talent, fordi at vi håber på, at vi ser nogle gode musikere. Ja, og danser og talent og det der. Vi forventer et godt sceneshow, og jeg forventer noget flot tøj og sådan noget. Og at der er nogle gode musikere. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!